Skat, går du ikke bare en tur med hunden? Der er ikke mere juice. Der er is! Jeg skulle lige se de der bryster på Facebook. Ej, ved du hvad, jeg skal ikke lyst til alligevel. Ej. Oh shit, jeg skal sgu da mødes med hende nu. Ej, what? Nu vil hun ikke mødes med mig alligevel. Skat. Det der billede i går. Hvorfor har jeg aldrig set det?